Denne video bygger videre på en foregående video, hvor jeg viste, hvordan man kan arbejde på en matematisk model, hvor x betegner antal måneder efter start, og f af x er antallet af dyr i en population. Jeg viste, hvordan man kan indtaste en regneforskrift for f af x, hvordan man kan beregne en funktionsværdi og tegne en graf. Og nu vil jeg gerne arbejde videre på det, på den opgave. Og det næste, vi skal finde ud af, det er, hvornår er der 170 dyr i populationen. Men det svarer jo til at løse ligningen f af x lige med 170. Og det kan vi få Inspire til at hjælpe os med. Vi skal nemlig løse en ligning. Så jeg starter med at indsætte et matematikfelt. Jeg trykker på Ctrl-M eller Command-M på en Mac. Så skal jeg have fat i ligningsløseren. Den finder jeg heroppe i Beregn. Algebra løs. Så skriver jeg ligningen inde i solve-parentesen. Ligningen den hedder f af x er lige med 170. Og så skal jeg huske at skrive komma x for at angive, at vi løser ligningen med hensyn til x. Så trykker jeg enter. Og så kan jeg se, at efter cirka 2 måneder, er der 170 dyr i... Nå, er der 170 dyr? Det må være godt nok. Det næste, jeg kunne tænke mig at vise og undersøge, det var væksthastigheden. Jeg vil gerne finde ud af, hvor hurtigt vokser populationen efter 2 måneder. Sådan. Væksthastighed, det er det samme som differentialkvotient. Så vi skal altså have differentieret vores funktion heroppe. Og det kan vi også få Inspire til at hjælpe os med. Jeg indsætter lige igen et matematikfelt, Ctrl-M. Og den afledte funktion vil jeg kalde fm. Det er jo sådan i Inspire. Kan vi ikke håndtere notationen f-mærke, så vi bruger fm i stedet for kolon lige med. Så skal jeg have fat i differentiationsværktøjet. Det har jeg heroppe. Calculus differentialkvotient. Så er der en skabelon her, der skal udfyldes. Under brøkstregen skal jeg have skrevet den uafhængige variabel x i vores tilfælde. Og herinde i parentesen skal funktionen stå f af x. Enter. Sådan. Så har vi gemt den afledte funktion, altså differentialkvotienten, i funktionen fm. Og væksthastigheden efter 2 måneder, jamen det er jo differentialkvotienten. Efter differentialkvotienten i 2, så jeg skriver fm af 2 inde i et matematikfelt og trykker enter. Så kan jeg altså nu se, at væksthastigheden efter 2 måneder er cirka 50 dyr per måned. Sådan. Så kan man lige lægge mærke til, at man kan faktisk eksperimentere lidt med sin funktion her. Vi kan godt gå op og ændre i definitionen af f. Jeg vil lige vise, at man kan ændre, for eksempel 250 kan jeg lave om til 200. Og når så jeg trykker enter, så bliver funktionen ændret ikke kun heroppe i definitionen, men hele vejen ned alle de beregninger, der går på f. Og grafen her vil også ændre sig. Så jeg trykker enter. Sådan. Så vi kan se nu, at funktionsværdien i 4 den ændrer sig til 185, og funktionen... Ligningen får også en ny løsning, og væksthastigheden ændrer sig også. Ja.